Ihr Herrin Dolda, Prinzessin, Ungdomsken hier. Herlig dag, hva' Meier? Hvordan befinder vores kære visevært sig så? Lad være med at sige noget. Husk på, at I er menneskekender. Jeg kan se barometer står på smukt. Ikke sandt, Meier? Farvel, Meier. Menneskekender. Og jeg som har min torsdagsdepression. Dagsmeier, hvordan sker den? Jo, tak, Olsen, når du er så venlig at spørge. Det er der sandelig ikke mange, der gør. Så pladser jeg så forskellige små lidelser. Du, det må jeg høre alt om en anden god gang. Jeg må op og klæde mig, det er torsdag. Drits med gutterne. Ja, ja, går du bare ud og mor dig. Hvem bekymrer sig om en gammel mands problemer? Her i huset har han været nok i sit. Nej, der mor levede der. Nå, det går nok fejne. Nej, det gør slet ikke. Hvad er den af? Sur? Nej. Deprimeret. Åh, det går nok snart over. Nå, jamen jeg laver kaffe til manden. Åbn lige døren, Maja, så er du en skat. Åh, tak skal du have. Åbn lige døren, Maja, så er du en skat. Kaffe til manden. Hvornår har nogen lavet kaffe til mig? Hvordan kan man være så ensom i blandt så mange? Så, rolig. Meier! Så find en grimasse, der kan passe mig. Der er glædelige nyheder. Det tillader mig at tvivle på. Du ved da godt, vi skal have et barn, ikke? Jo, tak. Jeg har jo ikke kunnet undgå at observere fruens lykkelige tilstand. Og nu har vi fået en lejlighed. I har en fortrinlig lejlighed. Jamen minus afkom. Det vil være forbryderisk at lade børn vokse op i det her smålurede miljø. Ingen badeværelser, ingen legepladser, ingen rekreative områder. Smålurede miljø? Nå, der kan man se. Det er altså takken. Jamen, vi har haft det helt skønt her. Man skal ikke tilsmudse sin egen rede, som mor sagde. Herregud, Maja, der flytter bare nogle andre idioter op på kvisten, ikke? Må vi så bede om den positive, Maja? Nu skal du se her. Det her, forstår du, det er projekt Trivsel i Farum. Gud, er det huse? Det ligner noget på månen. Det er en meget dristig og avanceret plan. Du kan se modulsystemet der. De stramme linjer og det monumentale kompleks. Jeg ville få komplekser, hvis jeg skulle bo sådan et sted. Tænk den stakkel, som skal være vissevært der. I vor herre bevares. Nej, hvad mener du så om det der? Det er det pragtfulde fælles facilitetscenter. Nå ja, forbrændingsanstalt, kirkegård og krematoriet og den slags. Ej, ved du hvad, nu synes jeg, du er for negativ. Kan du se, at du der er stik til fællesantenne, UHF og alt det der? UHF? Er det noget, man behøver at flytte helt til Farum for? Og fællesskab, det tror jeg, I får meget, meget, meget bedre her. Hvad, se der, til det udestuen. Udestuen? Hvad er det for noget? Det er det der, med blomster og græsplæner. Ja, der kan den lille lege. I skal ikke bilde mig ind, at der kan vokse blomster på de cementplader. Gud, jeg kan nænde og lade en lille stakkels uskyldig barn vokse op i sådan noget. Her har I hele volden som udestue. Mand, vi får 3 værelser og 2 badeværelser. 2 badeværelser? Ingen bliver så beskidte, at de har brug for 2 badeværelser. Da jeg var ung, sagde Stavning, en kumme er nok. Og han var meget, meget fremsynet. Mor stemte altid på ham. Gud, du tog bære. Ved hvad jeg gør? Jeg siger sikkert noget pjat. Så er der måske også noget pjat, at den hårde arbejdende hustru og mor skal have opvaskemaskine og dybfryser, hva'? Den slags bryder altid sammen, og desuden larmer det, så man kan ikke høre en lyd. Fordi du engang for 100 år siden havde en støvsuger, der brød sammen, så sker der jo fremskridt, ikke? Og så er der vaskemaskine til babytøj. Og tørretumbler. Ikke noget med at tørre ved kakkelovnen. Ja, se, det er fremskridtet. Den industrielle revolution. Mennesket har frigjort sig fra slaveriet, og nu gør maskinerne det grove. Og mennesket kan leve i skønhed og frihed. Skønhed og frihed. De er skrubskøre og overnervøse alle sammen. Kom så, lille mor. Så skal vi op. Men jeg må gøre jer opmærksom på, at selvom I ikke har alle de der moderne fiksfakserier, så har vi 2 måneders opsigelse her i huset. Jeg kunne også godt tænke mig at få mig en opvaskemaskine. Jeg kan bare forstå, at Ture og Rikke emigrerer til Farum.
En gang så meget som tak for denne gang. Kom over der og slæber. Ah, du tager det nu for tungt, lille Maja. Livet går videre. Ja, men hvilket liv, Emma. Slid og slæber. Og ensomhed. Så, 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 lille Maja. Tag det nu roligt. Nu skal du se, du får en lille gibernakker på husets regning. Ej, nu må du altså tage dig sammen. Skål. Selv skål. Næh, man må stride sig igennem ensomheden. Ensom? Du er sgu da ikke ensom, du der er viceadmiral over det halve Christianshavn. Hvor enhver har nok i sit eget, og oven i købet holdt op med at høre efter ham. Jeg hører dig altid efter, det er jo sådan set min bestilling. Det var taktløst og hjerteløst, Emma. Her tror man, man taler ud menneske til menneske, og så er det bare din sure pligt. Ej, folk de er skuffet, så har jeg været ude for, men det her, det er dråben, der får... Så, så, lille Maja, sådan var det jo ikke ment. Jeg kan sgu da skide godt lide dig. Det er måske også din bestilling. Nu var du vist lidt takløs, lille Maja, hva'? Åh, altså, undskyld mig, Emma. Min torsdagsdepression løb vist af med mig. Ja, ja, ja. Kom til Emma, så kurerer vi den lille torsdagsfidus der. Mig kan du altid regne med. Kan jeg virkelig? Ja, jeg forstår, for... Du er jo også ensom, ikke Emma? Ah, kom, sig, kom så, som Napoleon sagde til Josefine. Sig mig en ting, har du aldrig tænkt på at gifte dig? Oh. Du må ikke rive op i gamle sår. Men, ja, vi skal vel igennem det. Er hun sød? Sød? Det er kun et færdigt ord. Hun var djerv og statlig økonoma i Skjern. Jeg havde virkelig tænkt mig at gøre hende til min hustru. I 5 år tænkte jeg, for så det ligesom lå i luften. Bestilte du ikke andet at tænke? Jo, vi sås i kirken hver søndag og gik tur langs med åen. Det var kommet så vidt, at jeg havde bestemt at forestille hende for mor. Ja, det lyder til at have været en meget hektisk affære. Hvad skete der så? Gudrun svigtede mig. Der var efterårsmanøvre i Herred. Det var en premierløjtnant fra Assens. Det er derfor, jeg har min dybe tvivl om NATO. Vi må jo til at skylde igen. Mm. Var det så de sidste møde med... Ja, kærlighed, Emma. Siden har jeg kun været tilskuer. Livet er glædet mig forbi. Det hårde slid. Mors bortgang. Ensomheden. Den årlige tur til Himmelbjerget. Næh, du... Jeg er en nitte i lykkens lotteri. Ah, vrøvl og guldsand. Du er da en mand i din næstbedste alder. Der kan ske en masse. Hvad tegner du født i? Jeg er jomfru. Ja, der kan du selv se. Du skulle nok være mand for at støve noget op. Tror du virkelig? Jamen, men næste gang, der skal du nok gå lidt mere aktivt til værks. Du skal ikke gå og trippe i 5 år igen. Nej, Emma. Det lover jeg dig. Ja, vi har jo bare dyrene. Må det være dejligt for jer? Skal det være en dreng eller pige? Det er en pige, og hun skal hedde Rikkeline, for hun sparker sgu lige så hårdt som Rikke. Åh, herregud da. Og hvis det så bliver en dreng, så kan han hedde Richard. Ja, ligesom Nixon. Nej, han skal hedde Hilmer. Nå, ligesom... Tus far. Ja. Og frisk luft, og parketgulve, og 2 badeværelser. Hvad, Clausen? Tænk på alt det bøvl, jeg havde bare med for at installere en elektrisk vandvarmer i køkkenet. Men Clausen, han er og bliver den påholdende type. Så kan du godt stande til den plade, lille mor. Ja, det lyder alt sammen OK-ture til syneladende. Men indskud er på stort, det bliver enden ud af bukserne. Jeg er slet ikke ked af, at vi rejser. Jo, selvfølgelig er vi det. Men I unge, I skal videre. I kan ikke blive hængende her i slummen. Her bor efterhånden kun ældre mennesker. Ja, og så folk uden fremdrift. Uden fremdrift? Hvad mener du egentlig med det? Ingenting. Absolut ingenting. Ja. Jeg har bare altid haft en drøm om mit lille rækkehus. Ja, den drøm er efterhånden blevet mit mareridt. Huskøb, det er vejen til ruin. Basta! Ja, men det her, det er en ruin! Nå, ikke nok med, at I skal miste min gode medhjælper her i butikken, men også altid skal jeg stukke dit rækkehus i næsen. Du forsømmer snart ikke nogen lejlighed til. Men nu har jeg set det med. Det unge par. Det er lige godt set. Det er 3. gang i denne uge, at Emma er ude at lufte Meyer, eller omvendt. Ja, jeg sidder evigt altid over i hullet og ser tilbedende på damen. Ja, sidste uge var han ikke sur. Han er altid nedtur. Ja, nu er han sandelig op på tæren igen, du. Vildt oplodig. Ja.
En pragtfuld Herakles-statue, 250, viser den højklassiske traditionsfortsættelse. Det er det flere år. Det er meget, meget. Jeg synes, der er løven mærke. Kommer vi til at savne Ture og Rikke, men I forstår det godt. Jeg havde gjort nøjagtigt det samme, hvis jeg skulle barsle. Se bare, hvor bleg Carlos Bemeyer. Ja, det lille pus. Men ved du forresten, hvem der skal have deres lejlighed? Nej, jeg aner det ikke. Og det er faktisk forkert, at vi ikke er med til at bestemme det. Ja, det er da også, der skal bo dør om dør med dem, ikke? Ja, det er ikke helt ligegyldigt, hvem det bliver. Velbekomme, de damer. Vil de have en kop med, Meyer? Nej, ellers tak. Jeg har desværre ikke tid. Vi har jo alle sammen vores og passer. Og Meyer har jo hænderne fulde for tiden. Den slags bemærkninger er jo høflige nok til at overhøre. Jeg kom rent tjenestig for at spørge dem fru Olsen, om de kunne passe rottehullet i morgen eftermiddag og aften. Gud, Emma har da ikke brækket benet igen? Ingen låne, eller snarere tværtimod. Hun har modtaget en invitation om at gå ud med en herre. Du ved, hvem det kan være. Skal vi gætte? Jeg taler til fru Olsen, og til deres oplysning har Emma og jeg tænkt os at gå en tur i byen. I kan være ganske rolig. Jeg skal nok passe etablissementet, mens de svinger Emma. Er man gået hen og blevet lidt smålug, Meyer? Der er visse ting, man ikke spørger med. Så hvis de blot vil vikariere i restauranten, farvel, de damer. Jeg havde egentlig forestillet mig en lille udflugt til Amager-museet. Så kunne jeg også vise dig nogle meget, meget interessante detaljer fra min barndom på landet. Altså Amager-museet? Lige så godt, altså lille Meyer. Ikke flere museer. Altså ikke Amager-museet. Jamen, hvad havde du tænkt dig? Se frem, du kære. Ja, altså, hvad med at gå ud og spinde den lidt? Sådan? Spinde? Ja. Jamen, der er også en aldeles nydelig rock ude på Amager-museet. Det er rocken, der spinder i stuen. Jamen, fruen mener altså bowling. Jamen, hvorfor ikke begge ting? Først kulturen, og så det mere folkelige. Altså Amager-museet. Det er nemlig meget vigtigt, at man finder en form, der giver begge parter i samlet mulighed for at få deres bedste ønsker opfyldt. Amager-museet. Se her. Se det her. Manglebræt må have været fra omkring tip-oldemors fødsel. Men vi brugte også dengang, at jeg var knægt. Til hvad? Sådan et manglebræt sendte den lykkelige bejler til sin trolovede. Oh, der var mange kønne skikke i de gode gamle dage. Dengang er folk om hinanden ved, og husbund og madmor fuldtids gennem tykt og tynd. Ikke noget med skilsmisser eller flytte til farumne. Man blev, hvor man var. Ja, dine samfundshistoriske foredrag er fascinerende. Men sig mig engang, hvad brugte den trolovede sådan et bræt til? Ja, forstår du. Man sad sådan hyggeligt sammen i de lange aftener ved tælleprosens skær gennem tykt og tyndt og læste op af Bibelen. Og så havde man sådan et kønt malet bræt, og så sad slægten der og manglede. Hvad manglede man med sådan et bræt? Gud, der var ikke det, vi ikke manglede. De fleste af os sad jo i uslekår. Der var ikke noget med bowlingbaner eller to badeværelser. Man havde tid til at høre på sine medmennesker. Ja, men jeg hører, jeg forlanger at høre, hvordan man manglede med sådan et manglebræt. Ja, nærmest sådan her. Sådan, du ved, lange bevægelser.
Ja, det er altså meget, meget svært at udtrykke ord, så ja, måske skulle vi hellere konferere med katalogen. Ja, hvor er jeg? Hvor er nu mine briller hen? Hvor? De her lille fremmede fyr. Tusind tak. Gud, hvor det der varmer og mærker lidt omhu, lidt nænsomhed i tykt og tyndt, ikke sandt? Det er de nære tings betydning, der tæller. Tusind tak, lille M. Det skal jeg aldrig glemme. Tusind tak. Så nu sidder vi op under M for manglet bræt. Ja, for det manglede bare. Nå, M, nu skal jeg sige, her er noget med M her. Lad os lige se. Det må jeg nok sige. Deres forhold er med andre ord en fuldbyrdet kendsgerning. Ja, yeah, Maja siger til mig, Olsen, M er min, siger Maja til mig. Ja, den mand, han må have skjulte talenter. Det stiller vand den dybe grund. Det minder mig forresten ikke så lidt om regnormen, der på forårstiden... Vi er ikke naturhistorie i dag, men som jeg sagde, der er kommet ordentligt drøn på den gamle dreng. Man skulle blive helt misundelig. Ja, der er noget der, Olsen. Pask i skiften, og knap nogle grønne klasker op til herskeren her. Og en hvid. Ja, se, nu er jeg jo noget af en menneskekender. Og jeg vil gerne afsløre, at jeg altid har været overbevist om, at det ville bryde ud en dag. Bag sit jomfrunalske ydre er Maja ikke så lidt af en latent tyr. Hvad med at sætte lidt fut i affæren? Hvad med at have lidt forlåelseskilde? Altså festen hjemme hos os. Hver skyder 35 danske puljen. Jeg sørger for at flyde, når pigerne laver mad. Og du, Clausen, du holder forlovelsestalen. Og vi overrækker det lykkelige par en passende gave. Ja. En bryllupsrejse med bus til Hammerum Kro. Der skal være så yndigt. Eller hvad med et par turtelduer? Jeg har forresten et par stykker på lager. Clausen, du kommer ikke af med dine udsalgsvarer ved denne lejlighed. De skal heller ikke belemmes med frikort til zoologisk have. Nej, det skal være en gave, der er valgt med menneskekendskab og takt. Stol tryk på mig. Men ikke et ord til nogen. Det skal være en overraskelse. Det var en dejlig dag, Emma. Ja, det var godt, du fandt på den med konjakken. Hvor mokkeren, den var lidt lunken. Man får nu mere ud af livet, når man er to. Ja, der er ikke meget fis ved at bowle alene. Du blev ellers helt skrab til det til sidst, hva'? I hele taget er der mange fordele ved at slå sig sammen, som det hedder. Jo mere vi er sammen og sammen. Det er også billigere. Ja, der røg ellers bare 100 lasser i dag. Skidt da med det. Men sådan i det lange løb, mener du ikke, at to mennesker kan spare mange penge ved fælles husholdning? Der må være en eller anden fornuftig forklaring på, at folk har nogen, der kvarer sig hele tiden. Ja, ikke som mor altid sagde. Man skal have nogen at dele godt og ondt med. Jeg tror nu ikke, det var far, hun tænkte så meget på. Det var mere... tilværelsen som sådan, den er ikke nem at stride sig igennem alene. Netop som skjallen sang, det er så
yndig at følges ad for to. Jamen, så er vi altså enige om det, ikke? Jeg synes, det lyder for fedt, at man skulle kunne blive sådan lamelig syg af ensomhed. Nej, sig ikke det. Det er videnskaben gået meget ind for i de senere år. Nå, vi skulle se, at få skrevet de indbydelser. Ja, vi vil da gerne holde den fest, men ligefrem forlovelse. Jeg synes, det rimer helt elendigt med Emma, at hun skulle opgive sin frihed. Se, nu er jeg jo... menneskekender. Hvor kunne de vide, jeg ville sige det? Det må de da vide. Som menneskekender. 1-0. Så jeg har altså sat et par diskrete prøveballoner op hos Meyer, og der er ingen tvivl. Han pralede ligefrem. Af hvad? Ja, det var meget svært at finde den røde tråd i hans ytringer, men de handlede mest om hans manddomskraft og Emmas glødende betagelse. Ja, så må det jo passe. Men hvis det var mig, der havde mit eget værtshus, så var der ingen, der kunne drive mig til alteret. Det skulle da ligefrem være en flyttemand. A1. Skal vi indgå i kompromis? Vi skriver indbydelserne. Lad være at nævne noget som helst om forlovelse. Det går ikke noget, der bliver en overraskelse. Vi skriver i anledning af den forestående højtid. Hvad for en højtid? Ja, der er altid en forestående højtid i Danmark. Nej, det er for tamt. Hvad med i anledning af visse glædelige forandringer i husets status quo? Ikke noget med status. Så kommer Clausen ikke. Menneskekender. Nå, kommer du til festen, Emma? Selvfølgelig er der det. Har du nogensinde set mig sige nej til en gratis brændevin? Og glæder du dig rigtig? Ja, gugger jeg dig så. Hvad fanden er der, inden vi fejrer? Det er Anna ikke. Det troede jeg bestemt, at du vidste. Kan der være noget med ture og Rikke og rejser og farerum og alt det der, hva'? Nej, det kan jeg ikke tænke mig. Det ville være for umenneskeligt at tage det på en glædelig begivenhed. Det kunne jo også være noget med mig og hvad, Emma? Ja, det kan sgu da godt være, når hun skal fødes der eller sådan noget, Line. Hva? Ah, det kan man jo heller kalde en glædelig begivenhed i hans alder. Ja, min mund er lukket med 7 sejl. Ja, så hold du din kæft. Ja. Nå, der er en lille. Jeg tager en lille en her. Værsgo, Larsen. Tak. Og nu tager vi det bare helt naturligt. Selvfølgelig. Ikke for mange hentydninger, vel? Diskretionen ærer sig. Ja. Nå, for helvede, der er det. Nu skal jeg. Åh, der er I, I kære, kære. Ja, her kommer så fyrtårnet og bivognen. I kan selv gætte, hvem der er hvem. Ja, et glas jære? Jo, tak, fru Olsen. En lille drinks i dagens anledning. Ja, jeg er mortelig spændt på. Hvad er det for en anledning, hva'? Hvad er det for en hemstorkims, der er stillet op der i hjørnet? Er det Clausen, der har været ude at finde en gammel andeelefant? Ja, hvis du lige kan vente i 5 minutter, Emma. Ja, så vi vist aldrig noget i glasene, og så vil jeg... Vi vil gerne byde... Ja. Ellen og mig er smadret glade for at kunne give husly til denne smadret glædelige begivenhed. Og skål! Skål! Mm. Og så... Og så i øvrigt giver ordet til aftens hovedtaler, Clausen, som har... ordet i sin hånd. Ja, værsgo, Clausen. Kære Christianshavnere, på denne bevægede aften, som vil bringe så store forandringer ind i vores allesammens liv, af nogle mere end andre, føler jeg trang til at udgyde mig. Ja, kom så til serien, Clausen. Det er kun torsken, der gyder. Ja, netop, Olsen, netop. Og jeg vil gerne, som jeg plejer, at tage mit udgang i dyrenes liv i den danske fauna. Åh, han tænker det helt aldrig på andet. Så, stille kvinde, stille. Altså, det fineste og det smukkeste i arternes tilværelse, ja, det er jo kønnenes møde, kærligheden. Mægtig, Clausen, mægtig. Og lad mig da tolke dette møde gennem et dyr, som står mit hjerte nær. Fordi det er flittigt og tavst. Ja, ligesom mig. Jeg hentyder til edderkoppen. Jeg vil gerne skildre edderkoppens særpræget og betagende kærlighedsliv. Betagende? Parringen sker i eftersommeren.
Hannen gør med stor forsigtighed tilnærmelser til hunden. Så er der alligevel ikke mig. Med stor forsigtighed tilnærmelser til hunden, at da den ellers risikerer at blive et. Og efter fuldbyrdet parring lægger hunden 300-900 æg i et gult ægspind. Næh, derefter... det er for galt. Hva? Du med dit kryb. Tak, Lys, siger jeg. Ja, nu overtager jeg. Jeg kunne så lige få at vide, hvad handler egentlig denne her kom sammen om? Det handler om kærligheden, Emma. Den store, fremstående kærlighed mellem to mennesker, der omsider mødes. Ja, vel ja. Mm-hmm. På den måde. Kærligheden er god nok, så vidt jeg husker. Men samlivet, det er ikke nemt. Det har sandelig ikke været nogen dans på roser. Der har været mange tunge timer, iblandet enkelte solstrejf, modgang og medgang. Men aldrig nedgang. End sige udgang. Men det gik. Det skulle gå i Clausen. Og bare man har hinanden og holder sammen, så kan man overleve. Så. Rolig, ja. Tag dig en lille ind på Clausen. Ja, det tager for hårdt på dig. Ja. Og lad så mig. Ja. Altså, Emma og Meyer. I er altså gående og fundet ud af en. Den slags ulykker sker jo. Jeg skal ikke blande mig i noget for Ellen og mig. Vi har jo hænderne fulde, men bare konstaterer, at det går fremad, hvis opgangen får en visevært inde, og hullet får en vært. Og så i øvrigt gratulerer på vores allesammens vegne, og afslører denne lille beskedne præsent til det unge par. Ja. Larsen? Værsgod. Ja, hvad fanden det? Det er jo en himmelseng. Hvad skal vi med en himmelseng? Jamen, I er da forlovet. Ja, I er da forlovet. Ja. Jo, kære Emma, vi må vel sige så at være sådan en slags forlovet. Nul? Og er der nul? Altså, vi ved jo sgu da ikke engang, hvad du hedder til fornavn. Arnold Hannibal. Nå ja, hvad så? Om du så hedder prins Henrik, så vil jeg ikke forloves med dig. Ja, eller med nogen som helst anden, altså. Hvorfor fanden glor I sådan på mig alle sammen? Altså, det er den værste gang røvregneri, jeg nogensinde har været ude for. Hvorfor er I sådan imod mig? Altså, jeg har da aldrig nogensinde tisse i jeres persillebed. Du er altså svigtet mig, Emma, ligesom Gudrun. Du vil slet ikke have. Og lad nu være med at tage det sådan noget personligt, lille Maja. Det er jo ikke dig, jeg ikke vil have, vel? Jeg vil jo ikke have nogen. Jeg elsker bare at være mig selv. Jeg elsker jo jer alle sammen, ikke? Mest dig, lille Maja, Arnold, Hannibal. Altså, bare alt det med ægteskab og varme krødder og tøfler og himmelsenge. Nej, det er bare ikke mig. Vi forstår det alt sammen. Ja, nu forstår jeg ingen skid af noget som helst. Så, lille Maja, tag det nu ikke så tungt, vel? Det er jo ikke dig, der er noget i vejen med. Jeg vil altid være nænd om dig som en... Ja, faktisk som en mor. Er det rigtigt? Som en mor? Ja, så går det måske alligevel. Som en mor. Ja, jeg kugger det så, dit lille fjols, ja. Men ikke i den rejsomme kane. Ja, hvad fanden skal vi nu fejre? Ja, det lader til at... Ja, det var lige det, vi manglede. Et ord fra den store menneskekender. Ja, det lader som sagt til, at vi på grund af visse uforudsete udviklinger bliver nødsaget til at foretage visse justeringer i arrangementet og... Nå, ja. Jeg tager den lige, mens du tænker, Larsen. Ja. Ah, nå, hvad er det her? Ja, kom indenfor her. Ja. Gud af, har alle sagt. Hvad fanden, de ser så underlige ud. Er der nogen, der er død? Fru Olsen, vil de sørge for et par glas til de unge mennesker? Nå. Ja. Kom her. Tak. Ja. Sådan, ja. Kære Tue og Rikke, nu rejser I jo fra os ud til det computerstyrede miljø i Farum. I har selv valgt det, men vi, jeres under-, gen- og naboer,
synes jeg, I skulle have bare en lille del af den mere gedigende og håndskårende Christianshavner-kultur med jer. Især for barnets skyld. For at det ikke skal vokse op i en grå havregrynsverden helt uden gesvejsninger og krummeluer. Derfor har vi tilladt os at holde den lille afskedsfest for jer, i det vi samtidig vil overrække jer dette klenodie fra fortiden, i det vi håber, at det må blive et frodigt midtpunkt i jeres nye liv. Ja. Veltaget, Larsen! Ja. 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 Og så skal de... Ja, de længe leve! Hurra! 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 Tusind tak alle sammen. Det skal jeg aldrig glemme. Ja, gaven er jo heller ikke sådan til at overse. Nej. Jeg er sikker på, at himmelsingen der, det vil klæde både Rikke og Rikkeline. Jamen, sådan kunne I vide, at vi kommer og aflevere nøglen netop i aften. Man er jo lidt af en menneskekender.